Altså, jeg fik jo det her træthedsbrud, hvor at knogletætheden i knoglerne, den var så dårlig, at foden den brækkede af sig selv. Og det fik jeg så to gange. Og før det, så havde jeg godt lidt på fornemmelsen. Det havde påvirket mit hormonelle system så meget, at jeg fik udeblivende menstruation. Det var egentlig der, at det gik op for mig, at der var noget galt. Der skulle noget drastisk til, før Natalia Kok-Rude fik øjnene op for, at ikke alt var, som det skulle være. Jeg oplevede rigtig, rigtig meget træthed, og jeg oplevede også, at jeg begyndte at trække mig socialt. Folk omkring mig havde også ligesom lagt mærke til, altså i hvert fald min familie, at jeg var enormt irritabel. Jeg mødte til træning uoplagt, fordi jeg bare var nedbrudt, og det har jeg lært af nu. Som eliteatlet går mange af hendes timer nemlig dagligt med badmintontræning, og det høje aktivitetsniveau kræver et stort energiindtag. Jeg kom jo herind til Team Danmark som 15-årig og blev introduceret for en helt ny form for måde, at man skulle agere på, som nu når man skulle være sådan rigtig atlet. Man blev målt og varet og fik fysisk træning og alle de ting, det brugte jeg måske mere som en kontrol, i stedet for som jeg bruger det nu som redskab til, hvordan jeg kan optimere. Jeg ville bare være den bedste, så jeg trænede alt for meget i forhold til, hvad min krop kunne holde til. Så det endte faktisk med, at jeg var, kan man sige, modarbejdet fuldstændig og nedbrudt det hele. Det, som Natalia har været ramt af, det kaldes for relativ energimangel i sport, eller REM-S. Og det opstår, når energiindtaget over en længere periode har været for lavt til at understøtte helt basale funktioner i kroppen, som at sikre en hormonel balance og sikre et normalt basalstofskifte. Så man kan sige, at relativ energimangel i sport det opstår, hvis energiindtaget over en længere periode har været for lavt i relation til den træningsmængde, der har været udført. Både mænd og kvinder kan blive ramt af det her syndrom, og det kan fx være, hvis en atlet i en periode øger træningsmængden markant, uden så samtidig også at løfte energiindtaget. Eller det kan også være, hvis en atlet har et ønske om vægttab, og så over en længere periode spiser underkanten af, hvad atleten har behov for ligesom, eller hvad kroppen har behov for at kunne fungere optimalt. Til at starte med, der handler det nok mest om, at man skal acceptere, at der er et problem. Det havde jeg rigtig svært ved. Og det var nok også derfor, at jeg også får det over to gange. Fordi at den første gang blev jeg ikke helt sådan, og forstod ikke helt, hvor alvorligt det egentlig var. Men da jeg får det anden gang, der omlægger jeg næsten hele mit liv. Men med fokus på problemet, er der heldigvis hjælp at hente. Jeg blev selvfølgelig sendt til diætist, hvor vi fik omlagt en hel kost. Plan over flere omgange, fordi det er ikke bare lige noget, man ændrer. Før jeg blev opmærksom på det her system, der spiste jeg ikke kulhydrat, og jeg spiste heller ikke mejeriprodukter. Og det vil sige, at jeg får ikke den samme kalk, som mine knogler for eksempel havde brug for. Hvis jeg vidste, at jeg havde bare nedbrudt min krop og fik de her træthedsbrud, så havde jeg selvfølgelig også ændret det noget før. Nu har jeg bare lært lektien, og så må jeg tage det med, jeg har lært. Det kan både have nogle sundhedsmæssige og præstationsmæssige konsekvenser at blive ramt af relativ energimangel i sport. Og det kan ramme atleter lidt forskelligt. Nogle oplever, ligesom Natalia gjorde, en del overbelastningsskader, træthed, udebleven menstruation eller uregelmæssig menstruation, og også humørsvingninger, som hun fortalte om. Andre de bliver ramt på f.eks. immunforsvaret, eller har generelt et nedsat træningsrespons, eller er måske mentalt påvirket med dårlig koncentration og koordination. Hvis man over en længere periode oplever et nedsat træningsrespons, hyppige skader, dårlig humør og måske også et svækket immunforsvar, så kan det være en god idé at undersøge, om man får energi nok. For eksempel ved at kontakte en diætist, der ved noget om sport. Og som oftest er det ret små ting, der skal justeres, før man får nok energi til kroppen igen. Og den her justering den medfører også sjældent en større vægtøgning. Tit holder man faktisk vægten, selvom man indtager en lille smule mere energi, og faktisk så oplever de fleste også en mærkbar præstationsfremmende effekt ved at spise en smule mere, og jamen, det er præcis det samme, som Natalia også fortæller om. Fra nu af, der spiser jeg efter vores, man kalder det, y-tallerken, hvor man også får kulhydrat ind.
Og jeg får mine restitutionsmåltider efter træning. Ja, så får jeg kosttilskud i form af kalk og jern. Jeg møder glad ind til træning og har overskud og energi, og så giver det en masse lyst og drivkraft til at fortsætte sin udvikling.